Peter, I gør jo noget ekstra ud af julen herude på Humlemagasinet. Man kan se alle de her juletræer. Hvor lang tid bruger I på at sætte alt det her pynt op? Jamen, det tager faktisk kun 14 dage. Og det vil sige, at juletræerne kommer jo faktisk først ind 8 dage, før vi åbner. Men nu er vi jo så heldige, at vi har så mange frivillige. Og det vil sige, så kommer der jo en del frivillige, og så er der to om hvert juletræ, og så pynter de det, og to andre pynter et andet, og så går det jo hurtigt. Og selvfølgelig har vi jo så lige en periode inden, hvor vi skal mærke alle de her julevarer, der kommer hjem, som vi gerne vil sælge jo. Og så 14 dage, så er der klar. Når man nu kigger rundt, så vil jeg sige, det går det rimelig hurtigt, men du siger, at I har meget hjælp til det. Det er jo det, der er så dejligt. Og så er vi jo heldige nu her, at vi har selv træerne oppe i vores have. Der har vi fået lavet en lille granplantage. Og det er jo dejligt nemt lige at gå op og skove deroppe. Så vi er selvforsynende. Vi er selvforsynende, og det gode ved det er også, at nu er vi jo så nået den første måned, og der har vi så allerede nu besluttet, det vil sige, at vi har tre træer, der allerede er udskiftet, og så kører vi i morgen, bliver der to mere udskiftet, og så tager vi simpelthen, og sådan at alle er udskiftet nu her i løbet af den her kommende uge. Ej, altså det må trække lidt ekstra besøgende, når I har sådan en flot juleøst. Rigtig, rigtig mange, så det er vi da glade for. Vi har jo allerede haft over 2.000 her i november. Ja, ja, det er jo imponerende. Det samme i december, så det er jo fint. Ja. Det er tilfredsstillende, vil jeg sige. Det er det, vi sådan også kan klare, ikke også? Jo, man kan sige, du snakkede lidt om, at I en gang havde haft små 60 mennesker inden, ja, ja. Ikke? Og med de her lokaler, så er der kniver det lige frem med plads. Vi heldigvis fordelt dem lidt, fordi nu har vi også salen deroppe, hvor vi har pyntet alle julebordene. Så hver gang der kommer en bus med sådan en 50 stykker eller mere, vi havde lige 57 for Farum forleden, jamen så sender vi dem op i salen først, der er lidt mere plads, og så kan jeg også lige fortælle lidt om, hvad det er, de skal se, og så fordeler de sig jævnt. For lige her inde i jule, vil jeg nok sige, 57, de fylder altså lidt rigeligt. Der kommer jo også andre end bussen, så på den måde. Og det er det julebord, du snakker om. Hvad kan du fortælle lidt om det? Jamen, det er jo sådan, at vi har pyntet 20 borde, og de 10, det er med kaffestel, og de andre 10, det er med spisestel. Og så er det jo sådan, at i år har vi valgt at sætte flag på fra hvert land, sådan at man tydeligt kan se, hov, det bor der kommer alt porcelænet fra Ungarn, der kommer et fra Polen, der kommer fra Kina, der kommer fra Japan, Norge, Sverige, Tyskland, Frankrig, så Italien har vi også, og Tjekkiet har vi, så på den måde, så kan folk se, hvor stellene kommer fra. Så det er jo sådan lidt sjovt. Nej, så på den måde, så har vi lavet det sådan lidt internationalt, fordi jeg synes, når vi har så mange forskellige stel, så er det også lidt sjovt, at folk med det samme kan se, hvad land kommer det stel fra? Og det synes folk også er spændende. Og der er jo nogen, der ikke lige kan huske alle flagene, men så er det jo, at vi uddeler stemmesedler. Og på stemmesedlen står der selvfølgelig, at det stel, det kommer fra det land. Og sådan. Så lærer man lige lidt også. Ja, og det pynt, I har hernede, hvor lang tid har det? Altså, er det noget, I samler ind hver år? Jamen, det er sådan, at vi køber ind hos nogle firmaer, og der er blandt andet det største firma med juleting. De kommer faktisk her til Fyn altid i februar, og så indlogerer de sig på en kro og pynter hele salen op med julepynt, og så kommer vi der ned om aftenen, og så kan vi i ro med at gå og købe ind og se tingene. Og det er altså en god måde at gøre det på, frem for efter et katalog, der er det lidt sværere. Så er det også det, i februar, der kan vi bedre lige huske, hvad var det nu, vi manglede fra sidst, eller er der kommet nogle nye spændende ting og sådan, så derfor er det faktisk rigtig godt at købe ind i februar. Hvor mange juletræer har I herinde? Altså her har vi 10, som er med i den her afstemning, fordi folk får også en stemmeseddel, hvor de skal stemme om det juletræ, de synes er det kønneste. Og så har vi et ekstra hernede i duksamlingen, men det er et uden for nummer. Det er simpelthen et af vores medlemmer, der laver noget smukt klip, og hun har fået lov at hænge sit klip på det træ. Men så der er lidt konkurrence mellem træerne her? Der er konkurrence, og der er sandelig også forskellige meninger, vil jeg nok lige sige. Vi har jo et træ hernede, som er med pink og creme juleting på, og det er der selvfølgelig mange, der synes, det er skrækkeligt. Men pigerne, det er deres favorittræ, når de kommer. Og det var lidt sjovt, fordi der kom her forleden en herre, og der havde de lige måtte skifte træet ud
på en eller anden måde var det første, så det blev helt brunt, så vi var nødt til at skynde os at skifte ud. Og da jeg så fortalte, at vi havde måttet skifte ud, så siger han, det kan jeg sandelig godt forstå, for med den pynt vil jeg også dø af skam. Så det var lidt morsomt. Der er nogen, der... Ja, man kan jo ikke have en smag alle sammen. Nej, og som jeg også siger til folk, jamen, vi kan jo ikke pynte 10 juletræer på samme måde, så er der jo ikke noget ved det. Og det er jo også det her, for eksempel, nu har vi et engletræ, og vi har et med nisser. Jamen, det er jo sådan, at folk må jo plukke fra træerne, hvis de vil købe tingene. Og så er det jo rart at sige, jamen, jeg skal lige have en engel. Jamen, så går man hen til engletræet, så ved man lige, der hænger alle englene, og så kan man bare tage for det. Det er jo en meget fancy måde at vise sin vare frem måde, på. Ja. Så på den måde er det nemt, at folk må simpelthen købe fra træet. Så hver aften, så hænger vi mere på. Så det, der er blevet så solgt, så skal der lidt ekstra på. Og det er jo selvfølgelig også derfor, vi har rigtig meget på vores træ. Det er der selvfølgelig nogen, der synes, at det er alt for meget. Jeg kan selv godt lide, at der er meget på et juletræ, men sådan er vi så forskellige. Der er nogen, de skal næsten ikke have noget pynt på, men det bestemmer folk jo selv. Men hvor lang tid har I kørt det hele frem til juleaften? Jamen, vi startede jo den 4. november, og så kører vi til den 21. december, og der er kun lukket om mandagen. Okay, så der er gang i det. Ja, så der er mange muligheder for at komme ud og se det også. Det skal jeg love for. Så det er... Så. Men jeg vil bare sige tillykke med den rigtig flot juleudstilling, I har herude. Ja, mange tak.